godt råd til, hvorfor folk skal deltage i det her, det er jo, at det er lysten, der driver værket. Jeg synes for det første, at det er et specielt cykelløb, fordi det er nyt, og fordi det er en god idé. Så er det specielt selvfølgelig, fordi det forbinder to metropoler. Berlin-København er den største udfordring af dem, jeg lige pt. kan tænke på som motionscykelløb. En hel masse af overskuddet fra cykelløbet til kræftens bekæmpelse. Man skal deltage for det første, fordi det bliver en oplevelse. Det bliver en fantastisk oplevelse.